Hej, så er det muligt at få elektronikken til min konvertering fra Ikeas symfonisk fjernbetjening til et fuga Svastrumstryk. Det er hvad du ser i billedet her, som du kan skaffe til 100 kroner plus fragt. Det er alt sammen ikke kommersielt, i hvert fald i første omgang. Så øh, lad os se, hvad du får i sættet og hvad du selv skal skaffe. Du får elektronikken til to af hver type tryk. Alle komponenterne, du skal selv lade nogen på, og 3D-printet. Hvad du ikke får, er batterierne dertil. Det er modul det er jo en konvertering, så du skal altså have et modul fra en original fjernbetjening. Og så får du heller ikke tangenterne, dem skal du også selv skaffe, fordi dem gider ikke at lære at føre. Husk, at tangenterne skal være dem med krog på. De hedder typisk svagstrømstryk, eller svagstrømstangenter. Fordi der findes også nogen, der hedder IHC Wireless Tangenter, og det er altså ikke dem, du skal skaffe. Der. Så hvad består arbejdet i? Arbejdet består i at få låst de der fire på. Lige her så skal vi zoome. Fire kontakter skal på der. Så er det meget vigtigt at huske at fylde de her ud med til. Det er sådan en typisk ting for at glemme, for, og så virker det ikke eller meget dårlig, og øh, så skal batteriholderne øh, låses på. Men det er smartest at gøre det, efter man har lådet Zigbee-modulet på, som du altså enten kan skaffe fra en original fjernbetjening, eller du kan tage det fra en pære og så omprogrammere det til at være en fjernbetjening. Men så skal du have sådan en ting her, og kunne finde ud af det. Men hvis du laver mange, så kan det godt betale sig, også i tid, fordi det er noget nemmere at lade en pære ud. Når så alt det er samlet, du har testet, at det virker osv., så, videre, så skal tingene brækkes af. Man skal lige file kanterne en lille smule, og så kan de klikkes ind i tangenterne, eller i indsatserne her, og man kan klikke tingene sammen. Så det her det er første udgave, og der er en kendt fejl, men jeg tænkte, det er godt nok nu til en hel del til, at det skal låses ud. Den kendte fejl, det er, at genvejsknapperne, altså dem, som på den originale fjernbetjening er den her prik her og de her to prikker her, de understøtter kun langt tryk. Så selvom man trykker meget kort, så bliver det stadigvæk opfattet som et langt tryk. Den kan ikke finde ud af enkelt tryk og dobbelt tryk. Og det har sandsynligvis noget med værdien på kondensatoren og en manglende modstand. Så der er en lille smule tweak, der stadigvæk kan laves. Men hvis du er en, der kan svinge lodkolben, så kan du måske også hjælpe til at finde ud af, hvad lige præcis de rigtige værdier er. Og grunden til, at hvorfor har jeg ikke bare kopieret værdierne fra dem her, det har jeg faktisk gjort. Men jeg tror, det har noget at gøre med, at det her det er membrankontakter, så man kan faktisk ikke bare kopiere det, hvor det her det er klikke-klikke-klikke-kontakter som sagt, hele sættet her koster 100 kroner plus fragt fra PostNord. Hvordan du bestiller det så videre, det skriver jeg ned i beskrivelsen af den her video, fordi det kan ændre sig. Det kan også godt være, når du ser den i fremtiden, den her video, at den fejl, jeg nævnte før, faktisk er blevet fikset, og jeg ikke har givet at lave en ny video. Det er godt. Hej hej.